stor glæde på vegne af Folkeoplysningsudvalget i Lejre Kommune at kunne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til Kirke Hyllingehallen. Lejre Kommune gør meget for at motivere de idrætsudøvere, der bor i kommunen. I januar i år uddelte borgmester Mette Touborg på Folkeoplysningsudvalgets vegne priser til de mange dygtige idrætsudøvere. Den nye politik, som Folkeoplysningsudvalget har lavet, som går på, at vi skal nørse lidt omkring vores frivillige, vi skal have gode forhold for vores aktive, og vi håber, at det her det er en af måderne at gøre det på. Vi kommer løbet af 2012 med nogle andre måder, sådan så vi får idrætslivet i Lejre til rigtig at blomstre. Så velkommen til jer alle sammen. Vi har jo nu en række talentfulde mennesker stående her på listen, som skal have overrækt en præmie og en buket blomster. Og selvfølgelig en tak og også et held og lykke fremadrettet. Nogle af jer, det vi kunne høre efterhånden, som jeg går dem igennem, nogle af jer står overfor måske at skulle fortsætte kampen på højere niveau, der er en enkelt her imellem, som forhåbentlig bliver udtaget til OL. Jeg tror ikke, at beskeden har været der endnu, men det får jeg at vide, når hun kommer herop. Ellers så vil jeg sige til jer, der er her, at når vi så starter sådan noget her, som jo er noget nyt, som Kjeld sagde, så er der selvfølgelig en risiko for, at der sidder en enkelt eller to derude, som har fået en pris, som vi på en eller anden måde har overset. Det håber vi ikke er sket. Hvis I skulle høre om sådan nogen, så vil vi meget gerne have, at de henvender sig. Og vi vil også gerne, at vi siger det også i forhold til næste år, fordi det er rigtig vigtigt, at både foreningerne og forældrene og trænerne husker at melde ind, når der er nogen, der vinder et mesterskab eller får en præmie i nogle af de her rækker, som får priser i dag. Så det er en opfordring til, at I husker at oplyse os om, hvem I er, så vi er sikre på at få alle med. For vi vil rigtig gerne anerkende den indsats, I har gjort, og det, I har opnået indtil videre. I Lejre er der specielt gode muligheder for hestesport, og det gav så også udtryk i priser til ryttere fra blandt andet Valsø Rideklub. Jeg har haft fornøjelsen at møde jer en gang før i Rideklubben. Nogle af jer kan jeg genkende. Jeg kan ikke nødvendigvis genkende jer alle sammen, så... Men I ser helt fantastisk flotte ud, og det er også nogle rigtig flotte resultater, I har opnået. Nanna Skodborg Merald har vundet EM i dressur for juniorer, EM sølv med det danske landshold og nordisk mesterskab for juniorer individuelt, holdguld med landsholdet ved nordisk mesterskab. Og rigtig hjertelig tillykke med det. Og så er det Sigrid Magnussen, som er blevet nummer to ved Sjællandsmesterskaberne med sin pony. Og tillykke med det, Sigrid. Den er lidt tung, bliver der sagt. Det er ikke guld, det er glas, men derfor kan det jo godt være tungt. Og så er det Selina Bertelsen, som har vundet Sjællandsmesterskaberne i dressur med sin fjordhest. Tillykke med det. Og så er det Maja Jørgensen, der har vundet guld ved nordisk mesterskab i dressur for ponyer, har vundet holdguld med landsholdet ved nordisk mesterskab og EM bronze med landsholdet. Tillykke med det, Maja. Og så er det Karoline Husin, som har vundet
hold guld med landsholdet ved nordisk mesterskab, individuel bronzemedalje ved nordisk mesterskab og EM bronze med landsholdet. Tillykke med det. Var I klar over, at vi har så mange dygtige ryttere i Hvalsø Rideklub? Jeg synes, det er meget imponerende, når de står her sammen. Skal vi give dem en hånd med? En enkelt rytter blev kaldt op på scenen, og i al beskedenhed fortalte hun, at hun ikke var udtaget til Danmarks olympiske hold endnu. Måske ville hun blive det, men der var lang ventetid på en eventuel udtalelse. Lisbeth er den rytter, jeg talte om, som måske skal repræsentere Danmark ved OL. I har måske også læst om hendes hest. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den bliver kaldt Nørden. Eller i hvert fald Nørd, ikke? Jeg troede faktisk, det var meget snart, at den her udtalelse ville blive kendt. Men det er først 10 dage inden OL, så det er godt nok lang tid, man skal gå rundt og vente, inden man ved. Ride rundt. Ikke gå rundt, det er klart. Nej, ride rundt. Selvfølgelig. Det er indlysende. Men Lisbeth fortæller lige, at der er 7, og der er blandt Lisbeth, som er udtaget i sådan et hold, et bobbelhold i forhold til at være dem, der kunne blive udtaget til OL. Men når Lisbeth står her i dag, så er det fordi, det talte vi om dengang du vandt, men jeg synes, det er meget mærkeligt, at du er seniorrytter. Men Lisbeth har vundet DM for seniorer i dressur og er blevet udtaget til landsholdet og deltaget ved EM, hvor det danske landshold altså har kvalificeret sig til OL og venter på forhåbentlig også at blive udtaget til OL-holdet. Nu er ventetiden imidlertid forbi, og Lisbeth Sejerskilde fra Jonstrupgården i Osted er udtaget til at repræsentere Danmark ved Olympiaden, der starter om knap 2 uger. I foråret besøgte Leia lokal-TV Lisbeth på Jonstrupgården og talte med hende om konkurrenceridning på højt plan. Hvor længe før en konkurrence begynder du reelt at forberede dig? Altså sådan som det er delt ind, det er meget autentisk med fodervogn i baggrunden, sådan som det er delt ind nu, der trapper jeg meget op og trapper ned og trapper op og trapper ned, fordi jeg hele tiden har vigtige konkurrencer. Men cirka 2,5 uger før, 3 uger før, der bliver træningen ret intensiv. Så i de 2 uger, der giver jeg den ret meget gas. Men de sidste 3-4 dage op til, jeg skal køre til konkurrence, der trapper jeg ham faktisk lidt ned i træning. Og det er fordi, at jeg har oplevet, hvis jeg bare træner max gas, og så transporterer ham måske 2 dage, 8 timer hver dag, så synes jeg lidt, at gassen går af. Så der skal man simpelthen lave en afvejning af, at man skal selvfølgelig øve sig og have den klar, men man skal heller ikke overtræne. Det er den fysiske træning sammen med hesten. Udover det, så løbetræner jeg, og udover det, så ligger der også en periode, hvor jeg tænker lidt mere over, hvad jeg putter i hovedet og til stævnen, fordi jeg tror, det gør noget, at man er mentalt klar. Og så er der hele mentaltræningsdelen, som bliver meget intensiv op mod stævner. Og hvordan, hvad består den jamen, for den dig? Den består, det er faktisk meget konkret. Jeg går ind på YouTube og ser et klip fra det stævne, jeg skal ride, hvis jeg ikke har været der før, så jeg kender arenaen. Så forestiller jeg mig programmet ned til mindste detalje, og så lægger jeg alle de nye træningsting ind. Altså for eksempel, hvis jeg ved, at jeg skal støtte lidt mere på venstre tøjle i min højre pirouette, så tænker jeg det med ind, at jeg husker at støtte den venstre tøjle. Og det har jeg sat tid af til, ligesom den fysiske træning, så har jeg sat tid af til at mentalt træne, fordi jeg tror, det er mindst lige så relevant.
Så, og det handler noget om at komme nervøsiteten i forkøbet, eller hvad, nej, hvad handler det om? Det handler noget om at være hamrende skarp i momentet, og det tror jeg, at man kan være på en anden måde, hvis man har tænkt igennem så mange gange. For eksempel Hagen, der var ikke rigtig nogen stævner inden Hagen, så der havde jeg nået at træne det, det ved jeg ikke, 50 gange igennem. Og det gjorde, at da jeg stod på den der bane, der havde det virkelig sådan, nå, så er vi hjemme. Det er en god følelse, ikke? Og hvordan træner du hesten på forhånd mentalt? Kan man det? Nej. Det tror, altså, jeg tror ikke mentalt andet, end han skal være opladt. Altså det der med ikke at træne for hårdt, sådan, så han synes, at det er surt, men at han skal være tændt på opgaven, ikke? Og det igen varierer træningen, ride meget i skoven, hele tiden mærke sig frem. Jeg planlægger træningen efter træningsplaner, men hvis jeg en dag går ud og træner og skal ride passage som en meget krævende øvelse, og han er helt vildt træt, så laver jeg det om. Altså, så det er også noget med at lidt føle, hvor er hesten henne i dag. Ikke? Nu nævner jeg lige et ord, som det stusser lidt over. Hvad er passage? Passage, det er der, hvor hesten den danser i slow motion, ligner det. Den siger sådan, duing, duing, duing. Og det kræver ret meget kraft. Og altså, man kan jo bare selv prøve at gå lidt ned i knæ, og så lave den samme bevægelse, så kan man godt mærke, at det kræver altså nogle bøffer. Og det sker ikke, når man lærer hesten det, så kan den klare 2 skridt. Så kan den klare 3 skridt. Og når du er oppe og ride så højt plan, så laver du måske 40 skridt lige rap, og den bliver slet ikke træt. Så det er bare for at sige, at man styrker hesten, og det er så lang tid. Hvor meget træner I hver dag? Og hvor meget hviler I? Altså med Ranør, ham sidder jeg på en almindelig træningsdag ved at sidde i sadlen omkring lidt over en time. Og de første 25 minutter er opvarmning, og de sidste 10 er nedkøling, eller hvad skal man sige, hvor man skridter den rolig igen. Så selve den intensive træning er jo egentlig ikke sådan vildt mange minutter. Det er cirka en halv time. Ja. Træner du lige op til, I tager afsted til en konkurrence? Eller er der en hvileperiode? Der er ikke nogen hvileperiode, men under transporten, der går jeg kun med ham. Altså så typisk så tager det 2 dage at transportere, typisk kører jeg tirsdag eller onsdag. Så der vil den bare blive trukket med. Der laver den ikke så meget. Ja, kan du prøve at forklare os lidt om logistikken i forhold til det her med at tage udenlands? Hvordan planlægger du det? Jamen, jeg kan jo fortælle om den tur, jeg lige har været på. Jeg er lige kommet hjem fra München, der er temmelig langt jo. Der fungerer det sådan, så først så var jeg inde og leje en sådan minibil, som man må køre ligesom en almindelig personbil. Så det gør, at især i Tyskland er det jo sådan, så mange steder må lastbiler ikke overhale og trailer. Det vil sige, at hvis du ryger ind i sådan en kø, så sidder du bare stille. Så det gode er ved at med den der minibil, der kan du overhale alle sådan nogle passager. Godt. Men udover det, så planlægger jeg et overnatningssted. Typisk når jeg kører cirka 8 timer, og i den her gang, der var det Fulda hed byen. Så går jeg ind og googler ridesteder i Fulda, hvis jeg ikke lige kender nogen rytter, der bor der omkring. Og så aftaler jeg med dem, ikke? Så det er sådan logistikken i det. Og den her gang, der købte vi cirka 8 timer første dag og 6 timer anden dag. Planlægger du selv det hele? Er det dig personligt, der gør det? Ja. Ja, det er det. Og når du siger, hvis du ikke kender nogen ryttere, overnatter du måske hos andre ryttere? Jamen, det kan man godt, hvis nu der er mange danskere, der faktisk bor i Tyskland. Altså mange af dem, der er med i OL-truppen, bor i Tyskland. Så hvis det ligger lige til højre benet, så vil jeg da overnatte ved dem. Det har det godt nok ikke gjort med, det er jo tilfældigt, hvor man lige skal hen. Og hvor sover hesten henne? Hesten den får en boks at sove i. Og faktisk i søndags, da vi kørte hjem fra München og var svedige og ulækre, der havde nørden en boks at sove i. Men da jeg kom frem til det der motel, jeg skulle bo på, der var ikke nogen i receptionen, så der kom jeg ikke ind. Så der sov jeg i bilen. Så det var godt klaret, at ud af os tre, der kørte, der var det kun nørden, der fik en seng. Det er vel også meget rimeligt, at det ikke ham, der laver det hårdeste arbejde. Ja, det er det. Ja. Hvornår kender du programmet til en specifik konkurrence? Hvor lang tid i forvejen? Og er, ja. Ja, altså den tur, jeg rider, ruten, det er den samme hver gang. Der er 2 faste ruter, Grand Prix og Grand Prix Special. Så det er dem, jeg ligger og træner til altid. De bliver lavet om med, det ved jeg ikke, 5 års mellemrum eller sådan noget. Så det er der egentlig ikke noget overraskende i. Og det er selve programmet til, altså er det til alle konkurrencer, eller hvordan? Prøv at forklare det engang. Det er sådan, at man rider altid Grand Prix, som er den, der bliver reddet holdkonkurrence i ved OL for eksempel. Så det er en meget vigtig klasse at være god i, set i holdsammenhæng. Så kan man typisk vælge, om man vil ride finale i Grand Prix Special eller i Grand Prix Kür. Og Grand Prix Kür, det er den, hvor man selv laver programmet og lægger musik til.
Og den anden, specialen, det er bare en anden variant af en fast rute, kan man sige. Og hvilken af de to er på OL-programmet? Nu kommer det specielle så til OL, der skal man, hvis man går hele vejen i finalen, så er det alle tre ridt, man skal ride. Så der starter man i Grand Prix i holdkonkurrencen, så går vi videre til Grand Prix Special, og så bliver man barberet ned til 15 rytter, der får lov at ride en finale. Og det var det samme, der skete sidste år til EM, hvor jeg var heldig at komme med i finalen på 15. pladsen. Så det var ret heldigt. Og du er jo rent faktisk kandidat til OL. Ja, her. Vi er 9, der er en brutotrup. Og der er 3 pladser, så det siger sig selv, at der skal kæmpes hårdt, hvis man skal blandt de 3. Og hvad skal du opnå, hvis det bliver dig, der kommer afsted? Fra nu af, hvad er kriterierne? Hvad er det, du skal? Kriterierne lige nu, det er, at jeg har allerede reddet 2 internationale stævner her inden for den sidste måned, som jeg synes er gået rigtig fint. Så skal jeg redde Danmarks mesterskab om godt en uge. Og det, der er det specielle ved DM, det er, at hvis du er interesseret i OL, så skal du møde op. Så det vil sige, at alle 9 kandidater vil være der. Efter DM, der bliver udtaget en lidt mindre trup, jeg vil tro på, måske 6 rytter, som så skal ride 2 vigtige stævner i henholdsvis Rotterdam og Aachen. Og selve holdudtagelsen bliver 9. juli efter Grand Prix'en i Aachen. Så den næste måned er meget intens, hvis jeg klarer mig godt til DM. Og hvad bliver der set på? Handler det udelukkende om, hvor man, hvilken placering man har opnået, eller hvad kigger en landstræner på? En landstræner vil selvfølgelig kigge på dem, der har de højeste resultater, det er klart. Men det handler også noget om ikke at have for store udsving. Altså bundniveauet må ikke være for lavt, ved at tro. Nu sidder jeg og udtæller noget, det ved jeg ikke, om han tænker, men det vil jeg da tænke. Hvis jeg skulle sætte et hold, så kan det ikke nytte noget, det er en, der kan ride tårnhøjt og... ja, mega lav den anden dag. Så jeg tror, et godt, stabilt niveau, og så selvfølgelig at have noget potentiale, ikke? Jo. Og så skal man være kold, psykisk. Fordi et OL vil være et kæmpe pres, selvfølgelig. Og hvordan aflæser man det? Om man er kold, eller har overblik? Det er jo noget med at kunne præstere, når det er rigtig vigtigt. Altså, personligt kan jeg godt lide det. Eller, det er jo selvfølgelig en lidt ubehagelig stemning, der er inden noget vigtigt, men... det er også den, jeg allerbedst kan lide. Den der sidrende følelse af, at der er meget at tabe, men også meget at vinde. Det kan jeg rigtig godt lide. Så. Og hvordan styrer man nerverne? Du snakkede lidt om det tidligere, men når man sådan lige inden, altså lad os sige, nu er der 10 minutter, til du skal ind. Hvordan? Der er jeg ikke nervøs, fordi der sidder jeg oven på hesten, og der er så koncentreret om teknikken. Men jeg vil sige, at jeg er stort set aldrig nervøs. Jeg bliver aldrig ubehageligt nervøs, så der ikke er noget, der virker. Det kan godt blive en eksamenssituation og sådan noget, men ikke med noget med hesten. Det, der giver mig sådan ro og sikkerhed, det er, at jeg har mit team omkring mig. Altså, at det er de mennesker, jeg plejer at have med, og alle kender deres plads i kurserne, og alle ved, hvad deres opgave er. Det giver mig ro. Men så rutiner, vil jeg egentlig sige, det hjælper. Og hvordan får hesten, nørden, hvordan styrer han sine nerver, eller styrer du hans nerver? Altså det er klart, det er meget mit humør, der afgør. Altså, det er også derfor, det er så vigtigt, at jeg er cool, fordi det smitter af på ham. Men udover det, så kommer jeg altid god tid inden stævnet, sådan, så han kan nå at komme ind i arenaen. For eksempel, altså, der er nogle arenaer, så sidder der jo 10.000 mennesker, og der er det altså rart at have set den i fred og ro nogle dage inden, hvor man bare går en tur derinde, og han får lov at vende sig til omgivelserne. Ligesådan, der er jo mange tv-kameraer og fotografer og alt sådan noget. Og så prøver jeg i løbet af dagen dernede at tage ham ud nogle gange og gå, sådan, så han lige fornemmer stemningen, sådan, så han ikke kommer fra en rolig boks til fuld skrald. Så det kan man gøre. Hvem bliver egentlig vurderet til de konkurrencer, du stiller op i? Er det mest dig, eller er det din hest? Det er det, vi laver sammen. Så det kan man ikke rigtig. Men det er, som regel, man kan sige, når der sker en fejl, så er det 9 ud af 10 gange mig, der laver en fejl. Så jeg er den hovedansvarlige. Hvordan sammensætter du et frit program til en konkurrence? Ja, altså det kan være noget, jeg ser. For eksempel en øvelse, jeg har med i år. Det var noget, jeg så fra et gammelt klip på YouTube, for eksempel, hvor jeg tænkte, ej, den har jeg da ikke set, hvad jeg har lavet i mange år. Men ellers så er det sådan noget, jeg ligger og tænker over nogle få kombinationer, og så får jeg det lige pludselig til at give op.
at gå op. Og noget af det, altså mine køreprogrammer har jeg stort set alle sammen lavet om natten, hvor jeg vågnede, og så har jeg, nå ja, det er sådan, den skal skære, så er den der. Så har jeg en dame, der lægger musik til, så afleverer man simpelthen et videofilmet program, og så smider hun musik på, det tager rigtig lang tid. Er der nogle regler for musikken? Altså er der sådan nogle konventioner? Altså der er ikke så mange, der hedder med tekst på. Altså det er typisk sådan instrumental musik. Der er mange, der rider til sådan noget lidt poppet, eller noget klassisk musik, der er gjort lidt poppet. Jeg rider til ren klassisk fra Harry Potter, og fordi jeg kunne godt lide at have noget lidt finurligt musik, som måske ikke lød så typisk. Og det har jeg fået meget god respons på, så det beholder jeg lidt endnu. Hvor længe tror du, du bliver ved med at stille op til konkurrencer? Altså, jeg tror, jeg vil blive ved meget længe på alle mulige niveauer. Men det er klart, det er unikt lige nu, at jeg har en hest som renør, som rent faktisk kan gøre sig gældende på verdensplan. Det har jeg aldrig prøvet før, ikke som senior. Og det er sådan noget, man oplever måske få gange i sit liv som rytter. Ikke? Så jeg vil da udnytte de her år, hvor han er på toppen, og prøve at komme ud og opleve så meget som muligt. Altså, det er nogle store oplevelser, både selvfølgelig at lave gode resultater, ligesom i München, men også bare de oplevelser, der hører med, er virkelig, man får set kulturen i landene på en ret sjov måde, og altså, jeg kan bare godt lide det liv. Hvor meget socialt samvær er der ved sådan nogle konkurrencer? Rytterne imellem? Ja. Jeg vil sige, der bliver hyggesnakket meget i stallene, og vi går op og ned af hinanden meget. Jeg er meget social herhjemme, men når jeg er til stævne, så kan jeg egentlig bedst lide at være ret meget mig selv, så jeg er ikke særlig social, udover at man snakker i stallen og selvfølgelig lærer hinanden at kende derigennem. Men det er ikke sådan, at jeg er ude og drikke hvidvin hver aften til stævne eller drømme. Det må man jo selv om. Det er ikke lige. Hvorfor synes du, det er spændende at gøre det samme den ene gang efter den anden? Som udenforstående, så lyder det, som om det faktisk bare er gentagelse på gentagelse. Ja. Hvad er det, der gør det så spændende? Altså, der er klart, at man laver noget nyt hver gang. Så det er noget nyt, jeg træner hver gang osv. Men altså, det der sådan nok, hvis vi skal skære ind til benet, det der driver værket, det er, at en gang imellem, så rammer man sådan et stykke, hvor man rider sammen med sin hest, måske 30 meter eller sådan, men hvor det hele smelter sammen, og jeg tænker bare, og så reagerer den. Og det er en meget, meget, meget vild følelse at have et dyr på 600 kilo, hvor jeg kan tænke noget, og så reagerer den bare med 1000 gange kraft. De der bitte, bitte små sekvenser, hvor det hele, det bare går op, det kan man leve på, jeg ved ikke hvor længe. Så det er egentlig, det er den der jagt mod den perfekte følelse. Selvom, ja, det tror man måske ikke, men det er det bare. Det giver så stort et kick, så det kan man leve på, jeg ved ikke hvor længe. Du har nævnt for mig, at man faktisk bliver bedre med alderen. Lidt ligesom maratonløber måske. Og at nogle, de bliver ved til, de er over 60. Ja. Så tænker jeg, nu har du en fantastisk hest i en meget ung alder. Nu taler jeg om din alder. Mm. Tænker du nogensinde på, om det egentlig bare kan gå nedad herfra? Altså, jeg tænker meget over, at jeg sætter meget, meget pris på, at jeg har den hest. Altså, jeg kan huske for en måned siden efter det stævne, der vågnede om morgenen, og det var gået rigtig, rigtig godt. Og så tænker jeg bare, hvad har jeg gjort for at fortjene at have sådan en hest? Altså, jeg er godt klar over, at jeg er sindssygt heldig. Så på den måde tror jeg, jeg sætter meget pris på den periode lige nu. Det er enormt intensivt at være i det her. Altså, jeg bor i en taske. Jeg er aldrig hjemme. Det hele, det for at få det hele til at gå op. Og det vil jeg rigtig gerne gøre i nogle år. Men altså, hvis man skal leve så intens, som jeg gør lige nu, fra nu af til man bliver 60, så tror jeg, man bliver træt af det. Så altså, jeg dør ikke, hvis der er perioder, hvor jeg ikke skal til stævne hver 14. dag på et eller andet tidspunkt. Men lige nu, der er det bare mega sjovt. Og du har to andre heste. Ja. Hvordan, det er svært at sammenligne selvfølgelig, men hvordan er de i forhold til Renør? Ja, altså min 8-års, det er en lille søster til Renør. Og det er en hest, som måske sådan, måden den bevæger sig på, dens kapacitet er ikke lige så høj. Det ville også være lidt mærkeligt, hvis man lige kunne lave to træk. Til gengæld er det en enormt ridelig hest. Den har vildt nemt ved at lære, og den er vildt nemt, altså nem at have med ud, modsat nørden, han kan godt være spooky og sådan noget, så er den bare tændt, men cool samtidig. Det er en hest, jeg enormt godt kan lide. Den, altså, jeg kan rigtig, rigtig godt lide den hest, så den vil jeg være ked af ikke at skulle uddanne på. Og så har jeg en femårshest, som nok
kapacitetsmæssigt er en endnu bedre hest, altså virkelig måden den går på benen og så videre, super god hest, men den er sådan lidt mere hård i sindet, sådan lidt mere bestemt, så det er også en udfordring, det der med at skal indstille sig på det. Og så har jeg tre, på henholdsvis 3, 2 og 1 år, og ud fra det, så er det den 1-års lige nu, jeg tror bliver bedst, den ser rigtig, rigtig godt ud, men altså, hvem ved. Så vi har måske ikke set det bedste endnu. Det ved jeg ikke, men det er det bedste lige nu i hvert fald. Hvad gør det ved dig at vinde, og vide, at du er bedst lige nu til den næste konkurrence i hvert fald? Det gør, det er, hvis jeg leverer en rigtig god præstation. Altså, det kan jeg godt blive glad og stolt over, hvis jeg leverer et super godt ridt. Jeg er mere glad, hvis jeg leverer det bedste ridt, jeg har gjort indtil nu, og får en anden plads, end jeg er, hvis jeg leverer noget skod og vinder guld. Så du konkurrerer faktisk mest med dig selv? Helt sikkert. Altså helt, helt sikkert. Og det er den der følelse af at gå ind og levere et godt stykke håndværk og et flot arbejde. Den vægter meget, meget højere. At det så også er sjovt at få nogle oplevelser og vinde medaljer, det er jo ikke fordi, altså jeg bliver også rigtig, rigtig glad for at blive Danmarksmester sidste år. Men det er helt klart det der med at have leveret et højt niveau 3 dage i træk, det var det største. Altså, ingen tvivl om det. Du sagde lige før, at nørden godt kan være, eller Ranør kan være spooky. Ja. Hvad lægger du i det? Er han lidt nervebetonet eller følsom? Eller? Altså han er sådan en, han vil helt sikkert lægge mærke til, hvis nu er... de har stillet en blomst anderledes dagen efter, eller sådan. Den bemærker sin omgivelser meget. På den måde, så er det sådan en frisk hest. På andre måder, så er den enormt cool. Indlæringsmæssigt, der er nogle heste, hvis de laver fejl, så bliver de måske usikre, eller sådan noget. Ranør, ham kan du bare øve igen og igen, og han bliver ved med bare at være, nå okay, cool, hvad skal vi? Plus, at han er enormt arbejdsom og glad. Det er en vildt glad hest. Han er altid glad. Og det er nogle gode egenskaber, synes jeg. Er det den samme følsomhed, der gør, at han er meget modtagelig for indlæring? Det er det, ja, på den måde, at de bedste heste i verden, de er også de følsomme heste, som rent mentalt, fordi er det er klart, at de skal også kunne komme op i det der gear og synes, det er fedt. Og hvis man er en dovenrad, så kan det godt være, at du ikke kommer op i det der gear. Så det hænger sammen, det gør det der. Hvorfor gør I egentlig alt det arbejde, I gør? Både dig og din trup og din mor og far? Altså, hvorfor de gør det, det må du hellere spørge dem om, men jeg er meget, meget glad for, at de gør det. Jeg gør det, fordi det har givet mig nogle oplevelser, som jeg ikke har fået nogen andre steder indtil nu. Og jeg gør det, fordi at det gør mig, jeg kan få nogle helt sådan lykkefølelse-momenter. Jeg kan også få nogle helt tude-momenter. Altså, det er ridningen og Ranør-projekt Cirkus Nørd lige nu. Det er det, der får mig helt vildt glad og helt vildt ked af det. Og det synes jeg er prisværdigt, begge dele egentlig. At man kan finde noget, man er så passioneret omkring. Så det er nok fordi, at det kan få mig ud i yderpunkterne. Men det gør også, at det er en rimelig hård periode selvfølgelig, i forhold til andre, hvor man ligger sådan lidt mere stabil og ikke risikerer så meget, eller hvad skal man sige. Hvem bliver mest glad over en sejr? Gør du eller hesten? Eller din mor og far måske? Der er sådan, altså det er ret skægt, for nylig blev spurgt om, hvordan det er at dyrke individuel sport. Og der tænker jeg sådan lidt, ej, jeg tror næsten ikke, der er en mere holdsport end ridning. På den måde, at der er bare sådan et kæmpe team omkring en, der bare, altså smeden kommer søndag morgen, hvis der er et eller andet, der ligger forkert. Og, altså alle bakker bare helt vildt op. Så jeg tror egentlig, den følelse, der er, når det er gået godt, det er sådan en samlet, vi gjorde det. Altså, så jeg synes mere, at... Det er mere sådan en all-round glæde. Det er ikke én person, der sådan bliver mere glad end gennemsnittet. Jeg tror mere, det er den der følelse af, at det lykkedes sgu. Det er sjovt.